Ja, somaliske familier, som ikke har grund til at være i Danmark, har fået afvist deres ansøgning. De får nu lov at blive alligevel, fordi den nye regering, den socialdemokratiske regering, har lempet udlændingepolitikken. For eksempel Said her, som har arbejdet et par år i Danmark, og fordi han har arbejdet et par år, så får han lov at blive, selvom han faktisk burde tage hjem, som de danske myndigheder hidtil har sagt, for netop at bruge kompetencerne i sit hjemland. Myndighederne har vurderet, at der ikke er fare for ham og hans familie at vende tilbage, men det får han lov til nu. Og det betyder jo, at paradigmeskiftet, altså hjemsendelsespolitikken, som Dansk Folkeparti og den forrige regering indførte, den er væk. Den er hullet som en si. Og det her billede, det er et lidt ældre billede, der sidder Said med sin familie. Der er 5 børn. Han har fået 2 yderligere, siden det billede blev taget. Så nu er der 7 børn, og det ligner ikke en familie, som er integreret i Danmark. Jeg ved ikke, om hans kone har arbejdet. Det ved jeg ikke. Jeg ved heller ikke, om hun kan sproget. Men under alle omstændigheder, så er jeg ikke i tvivl om, at der er en del økonomisk byrde for danske skatteydere på grund af den her familie, som faktisk havde god grund til at vende tilbage til hjemlandet. Men det har den socialdemokratiske regering annulleret, og det synes jeg er ærgerligt.